Ulla er kvindelagdag. Her står man ikke. Og Ulla er min bedste ven i hele verden. Jeg går til pølse. Ulla! Ulla! Se, du skal se min bedste ven i hele den hvide verden. Ulla! Hej, Dominic. Hvem har du lov på besøg? Det er Børge! Hun tror, jeg hedder Børge. Jeg hedder i virkeligheden Kirsten. Hej, Børge. Nå? Jeg kan lide kage. Skal vi lave en? Ja. Hvorfor skal det være? Det kommer du! Så. Så går vi lige ind til kogebogen. Du skal lige rejse dig op, så man ikke kom op. Kogebogen. Ja, det er der kogebogen. Kogebogen. Børnenes kogebog. Ja, se herom. Hvorfor en skal det være? Bananaskage. Se, bananaskage. Jamen, det tror jeg ikke, der er noget, der hedder, lille Dominic. Førstehjælp! Okay, det tror jeg heller ikke, der er noget, der hedder. Ved du hvad? Jeg har en god idé. Nej, vi skal have havregryn. Nej. Men lumsebrød. Nej, ja, jeg synes, vi skal lave brownies. Brownies. Lad os lige se, hvor står det henne? Kan du hjælpe mig? Brownies. Det er bacon og røræg. Brownies. Der, 258. Der er brownies. Vi skal sørge for, at den ikke brænder på bordet, ja. Hvad vil du gerne have på kagen, lille Dominic? Vil du have is? Ja! Okay, så Og jeg er sur! Kage. Dominic, vil du tage en køl og sige, ej, ved du hvad? Du kan jo lege hjemme og lege med Børge, mens I venter. Den til 100! Ej. Jeg gider sgu ikke finde ham. Er der ikke noget, vi mangler? Jo, is! Jeg synes altså også, der er noget andet. Det er sikkert ikke noget. Okay. Nu. Børge, han styrer kameraet. Børge, han får papiret ud. Børge, han styrer kameraet. Og han er en teknisk nørd.